Skal vi bare overkomme og finder lækker at sove og noget fandme. Godmorgen Anna og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. Jeg fik sygt meget lyst til at vlogge i dag. Jeg har haft mega travlt den seneste uge, og det er derfor 100 år siden, jeg har holdt og sådan snakket ordentligt til kamera. Jeg var egentlig i gang med at filme en anden video, som skulle op i morgen, men jeg var ikke tilfreds. Så nu bliver det en vlog. Hey. Jeg har som sagt arbejdet hver dag den her uge nede i butikken, så jeg har slet ikke oplevet den her sommer, som alle har snakket om. Så det håber jeg alle, at I kan komme til i dag. Nej, skat. Hold så op, skat. Det er blevet tid til noget morgenmad nu, og jeg er blevet virkelig, virkelig, virkelig vild med denne her vanilje... vaniljeyoghurt fra Alpro, som er sådan en vegansk yoghurt. Jeg er ret vild med den badedræk her, faktisk. Se lige, hvor blokkeragtig. Ej. Jo. Jo. Står du der på forbøjshjulet? Men min kæreste og jeg, vi skal ind mod København faktisk, fordi vi skal have nogle ting i Lyngby. Så vi lige handle på vejen, så jeg tænkte, at jeg lige ville skrive en lille indkøbsliste, for jeg er typen, der glemmer. Altså jeg er typen, hvis jeg skal have en liter mælk, så går jeg ind, og så handler jeg alt muligt andet crap, jeg overhovedet ikke har brug for, og så glemmer jeg den der liter mælk, jeg kom for. Så nu skriver jeg ned, hvad jeg skal have. Karaoke på. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle sætte musik på, men jeg var bange for, at jeg blev copyrightet. Så det kan være, at jeg skal sætte noget copyright-free musik på, og så kan de, så kan de bare forestille sig, hvad vi jammer. Be free! Vi har handlet noget, der sådan virker lidt som 1000 år, føler jeg. Så nu skal vi have en lille is. Jeg har slet ikke sådan haft sommervibe den sidste uges tid, hvor alle andre bare har ligget i sol og så hoppet i vandet og sådan. Så jeg tager revanche i dag. Nu er det altså ved at være badetid. Det er seriøst varmt udenfor. Det er dejligt. Jeg vil bare samle de clips i den her vlog. Det er mig, der snakker i bilen. Hvad hedder det sted, vi er lige nu, skal? Skøds Hovedhavn eller sådan noget? Nej. Nå. Et eller andet sted, hvor der ligger en Olivers garage. Nu skal vi i vandet. Jeg glæder mig. Her meget. Havde Fynboen lige ret i, at det var Skøds Hovedhavn, eller havde Fynboen lige ret i? Fynboen havde ret i det. Hop så skat. Bare bange for at hoppe ned. Okay. Det gør du ikke, skat. Der er så dybt, skat, så du får chok, hvor dybt der er. Tak for pep-talken. 5, 4, 3, 2, 1. Hop og hop. 4, 3, 2, 1. Hop. Fuck, hvor er det vildt, jeg ikke tør. Skal jeg hoppe først? 5, 4, 3, 2, 1, hop! Hvor er det sygt, mand. Pussy. Vi er langt om længe hjemme efter en udflugt, der tog lidt længere tid, end vi lige havde planlagt det ville. Og som jeg sagde tidligere i dag, så
skal jeg til noget picnic med mine YouTube-veninder i morgen. Og der skal jeg have nogle veganske pølsehorn med, så jeg er lige ved at lave, eller jeg skal til at lave nogle pølsehorn, hvor jeg bruger de her pølser fra Naturlig. Det er en super nem opskrift, jeg har fundet, så jeg linker den lige i beskrivelsesboksen til, hvis man har lyst til at prøve den. Og så tænker jeg sådan set bare, at jeg skal i gang med den. Pølsehånden er blevet færdig, og de er blevet væsentligt større, end jeg lige havde regnet med. Det gør sgu nok ikke noget. Min søde kæreste og jeg har købt en engangsgrill i dag, og tænker faktisk, at vi vil sætte os ned i vores sådan gårdsområde-agtigt, som mere er en have, fordi vi bor på landet. Så vil vi grille lidt forskelligt. Jeg vil grille resterne af de pølser, jeg har brugt til pølsebrød, og du skal... Jeg ved egentlig ikke, hvad du skal have. Sparrups. Nå ja, og ja, så har jeg en majskolb, jeg gerne vil have grillet, det kan fulde ikke lige. Og det bliver bare hyggeligt. Mega sommeragtigt. Nå venner, nu er vi kommet herned og har fundet vores engangsgrill frem. Ej, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidste grillet. Det er fandme hyggeligt. Det er fandme sommer. Arr. Nå venner, hvis jeg gerne vil nå at have den her vlog op i morgen, og samtidig også få noget søvn og spoiler alert, det vil jeg gerne, så skal jeg til at slutte den af nu. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, det har været hyggeligt. Jeg har ikke fået filmet så meget, som jeg egentlig havde håbet på, og som troede, at jeg ville. Men det er fint nok. Jeg vlogger også i morgen, hvis der er nogen af jer, der tænker, vlogger hun til YouTube picnic. Det gør jeg. Bare rolig. Det bliver min næste video, som kommer ud på onsdag, og jeg glæder mig rigtig meget til... chok! Jeg glæder mig rigtig meget til at se pigerne. Jeg glæder mig til, at I skal se vloggen. Og ja, tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, og så håber jeg bare at se i næste video. Hej hej, chefutte. Hej. Ej, har du købt en monster til mig? Hej.